ændret dig? Var det fordi, du kørte midt ud i det hele? Han kører bare ind i mig! Væltede han dig? Ja! Ikke kørte til pillebox. Så du det? Han smadrer bare ind i mig, mand! Jeg er bag, hvis du skal have et lift eller andet. Du er efter dig. Jeg rækker bare fuck til ham, hvis man tror. Kør over på den anden side. Der er stadig en bil bag dig. Møller kommer foran dig. Bro. Kørte sgu ind i mig.